Jeg er 29 år, står ude hos Midtjylland, har stået 9 år i Skjern inden, kommer fra Esbjerg, bor der nu, har en kæreste, der er gravid og skal føde om en uge, så det kan godt være, at til lige pludselig får en opringning, at jeg lige er smuttet, fordi så er jeg ved. Ellers vil jeg prøve at se, at jeg kan komme en gang i ugen og køre målmand lidt rundt.